Jamen, vi er jo her i... Ja, vi er her på Strandlund, og vi er på Strandlund nummer 92. Ja. Og her bor du, Helle, sammen med søsser. Ja. Og det er et meget fint bord, der er her i dag. Hvad er det, vi skal i dag, Helle? Vi skal have spørger. Vi skal jo have frokostgæster i dag. Nå. Ja. Ja. Og det er jo fordi... Blandt andet, du har samlet nogle af dine gamle elevkammerater, som du har skrevet om i din bog. Og dine gamle elevkammerater er blandt andet Lili Weiding. Ja. Yeah. Og William Rosenberg. Og William Rosenberg er der også noget en anden historie af hver dag, det? Du har været gift med ham. Ja, men det er så længe siden, så yeah. Det er der ikke nogen, der kan huske. Nej, kan du huske det? Ja, jeg kan godt. Okay. Jeg tror også, William kan huske det lige akkurat. Men det er faktisk derfor, vi har frokost i dag, fordi William kommer jo på besøg. Ja. Men det hele er opstået faktisk, fordi jeg begyndte at rode rundt i din fortid. Ja, og det skulle du bare holde nærmere fra. Ja. Ja. Jeg synes, det har været fantastisk at få lov til at læse din bog. Det er jeg glad for, du siger. Og jeg synes, at den... ikke alene giver den bare sådan et indblik på dig og din tid, men jeg synes også, den giver et fantastisk indblik også, hvordan også teateret var dengang. Ja, for det var jo noget andet. Ja. Hvordan var det noget andet? Ja, hvordan var det noget andet? Det spørger jeg også mig selv om. Ja. Det var nogle andre krav, man stillede til teatret dengang. Og der synes jeg nok, at i dag, der er det så forandret alt sammen. Og jeg synes, at skuespillerne, og både de mandlige og de kvindelige, de er så kedelige. Hvordan er du nu siger kedelige, Helle? Er det så fordi, jamen, det er fordi var sådan nogle... Det giver ikke rigtig noget, at de... Vi savner lidt Poul Reichert. Vi savner Poul Reichert, ja. Det er... Du plejer altid at sige, at de unge skuespillere, de faktisk er dygtigere, end I var på din tid. Jamen, det har jeg ret i. De er, eller var, eller er dygtigere, end vi var i min tid. Og der stilles meget store krav til dem. Jeg er lykkelig for, at jeg ikke er ung skuespiller i dag. Det er jeg også. For det kunne jeg ikke klare. Der var også noget med ham der, da du var til Berlin-festivalen. Der var en eller anden amerikansk skuespiller, der ville invitere dig på natmad. Ja, det var det nu, det var. Gary Cooper, men er døde. Jo. Ikke er det vel? For det du har ikke sådan natmad med ham. For vi nåede ikke så langt. Nej. Der var noget med, at modet svigtede ham, da du kom anstigende med Henning Moritz og dem alle sammen, ikke? Nej, jeg spurgte, eller jeg anså det, for det var det, vi var inviteret til, at jeg havde delegationen, som bestod af blandt andet Henning Moritz og nogle andre skuespillere, Lina Pems og sådan noget, at jeg måtte tage dem med. Og det havde han ikke regnet med. Og... så derfor blev jeg noget af en fiasko, kan man sige. Det er en lang karriere, ja, kan man sige. Men det er jo godt nok.